Jeg har et lyserød og en rød. Nu gør vi det her godt. Så klipper jeg lige i midten. Prøv at se. Hej, jeg hedder Tjane. I kender mig sikkert fra klassen, hvor jeg spiller Hanna. I dag der skal vi lave gammelt tøj til nyt tøj. Kender I det, når I bare har noget tøj, som ikke rigtig kan bruges, og det er lige til at smide ud? Det kender jeg i hvert fald. Så nu vil jeg prøve at inspirere jer til at lave nogle tricks, som I sikkert kan lave derhjemme. Det første, vi skal lave, det er den her t-shirt. Det, vi vil lave med den her, det er sådan en crop top, som der er sådan lidt mere til sommer vibes. Hvor den kan bindes rundt om din mave. Og det tænker jeg bare, vi vil lave. Jeg tager en god saks. Man skal huske en stofsaks, fordi det her skal blive rigtig grimt, hvis man ikke gør. Klipper jeg mod i syningen, som der er lige for enden af trøjen, og så klipper jeg egentlig bare op til, hvor kort jeg synes, den skal være. Så klipper jeg lige i midten. Så nu har jeg klippet den til, hvor jeg vil have den, og det må gerne være lidt over ryggen. Og nu vil jeg lægge den til side, og så vil jeg prøve den, når alt det andet også er klart. Den her ting har jeg fundet fra min garderobe. Og det er den her. Det er en kjole. Og den er travlet op her, og jeg går heller ikke rigtig med kjoler mere. Så jeg vil lave det om til en top. Vi vil klippe lige her, hvor den går allermest indad. Og her kan man jo vælge at sy det her. Nu kommer det her til at trævle op, men det kan man jo vælge at sy. Det her kommer jeg ikke til at vise, men jeg har tænkt mig at bruge den her til at lave måske cykelshorts eller en nederdel, som der bare vil være mega fedt at have, og ellers så vil jeg gemme det her stof, i stedet for at smide det ud. Det jeg har nu er et par bukser, og de her bukser, dem bruger jeg virkelig ikke særlig meget. De er mega fede at have på, og derfor vil jeg også gerne have, at de skal have et nyt liv. Jeg vil male med akrylmaling, helt normal maling, ved at male noget, der ligner lyn. Og grunden til, at jeg maler med akrylmaling, det er fordi, hvis du stryger det, så kan det sidde fast på, imens du vasker det, så det egentlig kan blive stofmaling. Så det vil jeg gøre nu. Sådan der. Og så laver vi en, hvor der er rigtig meget hvid. Og rigtig lidt af det her, fordi rød farver rigtig meget, men man kan jo altid gøre det med andre farver end på. Men jeg vil gerne have, at stregen bliver så sharp som muligt. Ej, nu ødelagde jeg det. Det gjorde jeg jo. Prøv at se. Der, det er blevet lidt for tykt. Men det er der ingen, der kommer til at lægge mærke til. Så vi begynder bare videre. Jeg har faktisk nogle tekstiltusser. Ja. Jeg har et lyserød og en rød. Og det er faktisk det, jeg skal bruge. Så nu tager vi den lyserød i midten. Nu gør vi det her godt. Nu skal de bare tørre, og så efter det, så kan man bare stryge dem, og så er de faktisk færdige. Hvis man ikke selv ved, hvordan man stryger, så får jeres forældre til at gøre det. De ved nok, hvad der er bedst for jeres strygejern. Nu vil jeg gå ind ved siden af og så prøve tingene, og I kan bare følge med. Så det her er mit første outfit. Det er den her top, som vi klippede af, og den sidder egentlig mega fint. Der er lige det her, som jeg putter ned i bukserne, eller man kan putte det op her. Så har jeg bukserne på, og det er det her lyn, jeg har puttet ned af mit ben, hvor det er også mega fedt, og det spiller mega godt sammen. Man kunne faktisk gøre det der på som et sæt. Hvis jeg skulle vurdere det her sæt, jeg lige har lavet, så vil jeg nok give det 3,5 ud af 5. Men nu vil jeg skifte til det næste outfit. Så det her, det er mit næste outfit. Jeg synes, det blev rigtig dårligt, fordi det poser her. Og så er jeg nødt til at binde en elastik rundt om. Jeg skulle måske have købt en større t-shirt, fordi at, man skal have meget mere plads, hvis man skal have bindet den rundt om. Jeg vil nok vurdere den til en 1,5 ud af 5. Okay, nu har I set, hvordan jeg har lavet min garderobe om, og hvis I har lyst til at gøre det samme, så kan I egentlig bare smide et billede op på Instagram og tag UltraDIY, og så kan mig og alle de andre se det. Kan jeg det godt? Held og lykke med projektet.